fucking skid! Hvad laver de? Skal jeg holde? Okay, jeg tager mål, Revl, til boost. Fedt, bare glem, Grunden til, at man siger, du skal til boost, det er bare fordi, vi sørger for, at du er tilbage. Har mål. Der er du målet. Okay, en gang. Lad os være skyde mig ind i målet. Fuck, jeg fik ikke boostet! Fuck dig, din fucking klap her, din sure nødder. Bare væk med det. Godt pladset til at være fuldhøjs. Fuck. Kom, indkommet! Nej, Gizmo, det er en lortebil. Ej, jeg havde ikke noget boost. Hold den, kom ind! Jeg flækkede ham lige langt væk, så han ikke kunne skyde bolden der. Kom så, spil! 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 Jeg bliver. Nu kommer han her. Nej, det er ikke før den til. Jeg just thought. Nu kommer han i hvert fald. Tak for det, Reven. Tak for det. Hvad gjorde jeg? Du skød mig lige hen, så jeg kunne nå at fange bolden. Er det nu, Røv? Kløft! Ja! Han vil godt kløft! Ej! Jeg har godt spændt mod. Jeg har også. Ej! Hold det! Backman! Det er godt! Shit! Kommer! Ej! Backman! Sorry, hvis jeg ramte ind i en af jer. Nej! Backman! Hvad fanden laver du, Ravn? Jeg har ikke gjort noget. Hvor fanden er du henne på mappet? Du kører bare på væggen, har det sjovt, hva'? Nej, jeg prøvede sgu da at få den væk. Lad mig se, hvordan jeg kører væk. Nej, jeg har det nu. Ja. Jeg ved, du er målmand. Hvad er det ved? What? Det er at føle, at de er skrald lige til at starte med. Hvad laver I? Det er Ren, der skulle være målmand. Ja, Ren, altså. Hvorfor fuck siger I så ikke det for fanden? Rav, hvis du er længst væk fra bolden, så skal du automatisk være målmand, sådan er det. Der er lige foran målet af målmand. Du er målmand igen. Ja, okay. Og jeg tager boost. Og Kløf, han kører. Sådan der, bare væk, mand. Det er godt. Godt. Jeg tager... Kløf, tager du mål? Det er bedre. Ej, det er ikke så, du var. Okay. Fanden laver de faggots? Ej, de er en, der spiller LOL. En af dem spiller LOL, han hedder Rek'Sai. Det er LOL-game. Nej! Nej! Tager du mål? Nej, det gør jeg. Hvad fuck, de er jo bare everywhere! Kom så væk, mand! Fuck dig, pikhoved, mand. Skrid på til. Fuck dig igen, mand. Jeg hader, når de bare går ind og tager ens fucking skud. Godt. Ja. Nej! Oj! Ej, fuck, de er gode dem her, mand. Siger I, og så har jeg scoret på 2 sekunder. Nej, nej, nej! Det var bare noget. Godt kløft! Godt kløft! Jeg skulle tro, du havde spillet før. Ja, der har han jo også, altså. Han har spillet det i går og sådan noget. Ja, jamen, altså så inden at vi begyndte at spille sammen. Så er han væk, mand. Okay, jeg kører ned på mål, ser det ud til. Det er måske bare lidt dumt, at det er den mindste bil, der står på mål. Ja! Nej! Ja! Ja! Prøv lige at se det der! Fuck, det er nok! Kæft, det er godt. Prøv lige at se det der. Fuck, det slynger godt rundt kløft. Og så er det bare lige ind i hjørnet. Det er næsten, ikke? Du laver gode salgtur, kløft. Ja. Godt nok. Okay. Ja, jeg er målmand, jeg er længst væk. Jeg har grevet ud til at boost. Jeg forstår stadig boost, ja. Det er, du skal køre ud i en af hjørnerne og tage den der boost, der giver dig 100 boost. Skulle jeg måske have forklaret ham det? Det gjorde jeg også lige i sidste runde. Er det dem her, du mener? Ja. Så skal du pakke tilbage og tage den. Der kommer en og scorer nu fra. Nej. Godt. Hvad? Skal Kløft sgu også bare lige væk?
with production, you know. Don't be there. Oh, 1 minute. I'm sorry, yeah, Nancy. Nine! Ah, doctor. I'm infected. I don't know. Dann nun, ja. Ja. Just bag it yet. Nein. Jeg hader det her spil. Det er stadig fucking sjovt. Okay, jeg er ved mål, jeg er ved mål. Hvad? Fuck dig, Sibbo! Jeg var ham der, og du kæs. Jeg husker dit navn, Sibbo! Rek'Sai, for det skulle tales. Nej, ja. Det er bare, det, navnet det stod sådan lidt anderledes for mig. Så hun, ja. Hold jer væk, hold jer væk! Spike, skål! Okay, overtime, vi kan gøre det her. Ja, ja, ja! Ja. Jeg tager mål, jeg tager mål. Rev, boost, kløft, kør. Ja, okay. Så tager hun den! Jeg er klar til ninja mode. Kom så. Nej! Nej! Hvor se der? Krav, du kunne have taget den. Du kunne bare have bakket. Du skulle have bakket. Ej. Øh.